opfyldt loven om, du siger. Men I spiller godt på all, og indtil bliver I i hvert fald forsikret om, at jeg synger bedre end han. Og så vil jeg også sige, at over i hjørnet står der en meget, meget smuk ung mand med en meget, meget smuk ung dame. Og den unge mand, han hedder René Jensen, og René er en del af årsagen til, at vi kan stå her i dag. René er borgerne, og René skal så også en rigtig god til at stemme til vores dejlige jazz-arrangement. Tak René, du er en stjerne. Og vi skal også sige tak til Roskilde Kommune og restaurant Vilhams. Tak skal I have. Du er ikke pænt. Du er ikke pænt. Nej. Hvem var det? Frem i lyset. Lad os lige se. Han er gode allerede. Ja. Jeg tror nok, det var lidt negativt, at han kom med det. Ja, så kan han jo selv gå op og gøre noget. Thank you.
Thank you.